mening. Ja. Nu filmer mor dig, lille skat. Skal vi have dig lidt i nærbilleder? Ej, det skal du da ikke rejse, skat. Klør det? Ja, klør lidt. Hvad ser vi på heroppe af? Det var nok ikke længe før far kommer, men det tør vi ikke at sige højt. Det tør vi ikke at sige højt. Dæk dig igen, Rufus. Det er stadigvæk meget varmt, og vi har vand stående alle vejen. Det er den rød bimissen. Der står en inde på terrassen. Jeg skal godt nok lige filme min smarte stol. Det er så det lækreste og smarteste safari-stol, jeg har lige siden købt. Der er plads til. Den kender vi til dåser og glas og drinks, men så er der også en frostboks her, hvor man kan have sin sin vand og øl og skidt og møg, man kan gemme. Man kan også have sådan smøger der. Og så er der noget endnu mere smart her, det er til mine aviser og ugeblade og sådan noget bøger, hvad man har med sig. Den er